Det her er Maddie Ziegler's dansestudie, men jeg forstår det ikke. Hun skulle have holdt sin store åbningsfest i dag. Jesus, jeg håber, hun har det godt. Hey, der er nogen deroppe. Kom med, venner. Lad os undersøge det. Nej, venner. Vi bliver hernede og passer på gaden. Ja, passer på gaden. Vent lige så på os! Vent på os! Hallo? Maddie? Er her nogen? Det ser ikke ud til, at der har været nogen her i virkelig lang tid. Måske er det tegn på, at vi heller ikke burde være her. Ja, skal vi ikke smutte? Kom nu! Det kan I godt glemme, venner. Lad os lede videre og se, hvad vi finder. Du godeste! Det er den berømte danserinde, koreograf og skuespiller Maddie Ziegler. Undskyld. Jeg øvede mig lige til en dansevideo. Susan, hvor er det godt, du kom. Hej, Maddie. Det her er Jan, Vera, Stubbe og Scooby-Doo. Hej, snuske. Vi blev ret bekymrede, da vi så hoveddøren. Hvad er der sket? Det var virkelig underligt. Bare rolig, Maddie. Virkelig underligt er ret normalt for os. Okay, hør her. Jeg vandt studiet i en dansekonkurrence. Det har været ejet af den mest berømte danser nogensinde. Du godeste, der er vel ikke Madame Zabrinsky? Det er nemlig Madame Zabrinsky. Madame Zabrinsky? Hun var en berømt russisk balletdanser, der gik bort for over 30 år siden. Og det her var hendes dansestudie. Det har stået tomt lige siden. Undskyld. Det var en drøm, der gik i opfyldelse, da jeg vandt det i dansekonkurrencen. Betingelsen var, at jeg skulle genåbne studiet. Men hver gang jeg prøver, forhindrer Madame Zabrinskys genfærd det. Genfærd? Hvor fedt! Jeg mener, hvor forfærdeligt. Det jeg mener er, at vi er mysterieløsende teenager, og vi hjælper dig gerne med at komme til bunds i det her. Det er det, vi gør. Bare rolig, Maddie. Dit dansestudie skal nok blive åbnet meget snart. Nej! Jeg ville ikke lave et dansestudie her på matriklen, hvis jeg var jer. Du skræmte os. I burde også være skræmt. Jeg er byens parkerings- og zoneformynder. Om 48 timer bliver denne bygning byens ejendom. Og så skal den laves om til en parkeringsplads. Nej, det kan du ikke. Det kan jeg, og det gør jeg. Vi mangler parkeringspladser i Pittsburgh. Og det her sted er perfekt. Mistænkeligt. Vi skal have løst mysteriet i en fart, inden Maddie mister sit dansestudie for altid. Alle Madame Zabrinskys filer er mindst 30 år gamle. Men der er intet mistænkeligt. Heller ikke her. Susan? Det samme her. Alt ser fuldstændig normalt ud. Der må være noget, vi overser. Hvilken slags genfærd efterlader fodspor? Hvor skørt. Fodsporene fører herude til pianoet. Jeg forstod ikke rigtigt, hvad hun sagde, men det var helt sikkert russisk, og hun lød vred. Lad os gå ind igen og lede efter flere spor.